Nu skal vi have sådan en rigtig fest i aften. Så er kameraerne slukket. Er det kaninragout, det der? Jeg tænkte, at vi lige skulle have en lille en inden finalen. Du er så pisseheldig, Niels. Hvad er du mere heldig end min døde farmor? Ronny, du har sgu taget min portion uden løg. Jamen, jeg har en vildt farlig allergi. Falkredderen, de står standby ude bagved, Niels. Det er ikke for sjov, jeg har en vildt farlig allergi. Røvner æd, Niels. Er der noget galt med maden, Niels? Nej. Niels, synes du selv, at det er... Synes du selv, det er fedt at være så ærlig? Jeg synes overhovedet ikke, Niels han er kedelig. Det smager vildt lækker, Niels. Hvad? Skulle da hele tiden have haft ecstasy med herinde, mand. Totalt skudsikkert, ikke? Jeg har det liggende i et sovebilledglas, mand. Spil ud! Hvorfor det, Niels? Fordi det er synd for kaninen. Hey, hvem skal jeg ikke? Ronny, lige her. Hvad, skal vi ikke lave en protestsang? Ja, god idé. Hvad skal den handle om? Om at programmet misbruger vores ærlighed. Niels, du dræbte kaninen. Nu spiser du op. Er du med? Ronny, glem nu de piller. Hent dit kamera, så vi kan optage, at vi synger. Hvad havde du tænkt? Ved du hvad, Niels? Det vil være så sundt for dig. Råb fuck til nogle autoriteter. Nej, det tror jeg ikke, jeg skal. Vi er bønder, vi er samlet her. For programmet, vi gider ikke mere. For programmet, for Nielses bøsses chef. For Jørgen Kaserne, for Nielses rekrutter. Og Zimbabwe. Vi får... Jeg tager lige et par runder. Vi skal på om lidt, mand. Kan du nå at blive ædru på 12 minutter, hva'? Kan du? Nej. Skål! Det er godt nok crazy, det her. Ved du, hvad jeg har gjort? Det er helt vildt. Kan du håndtere det? Jeg har dopet os alle sammen med ecstasy. Hvad har du? Sandra. Hallo, Runner! Hallo! Klar. Ja, det var en jernrystelse, men hun bliver nok ikke klar til finalen. Og nu, direkte fra studiet på Lindegården, Bønderne Finalen 2006. Velkommen til kåringen af ærligste bonde 2006. I 100 døgn der har vores finalister levet det ærlige bondeliv. Ingen har måttet forlade gården, ingen har måttet indsmule noget. Ærligheden den har simpelthen været nådesløs. Og Sandra hun lukkede under, og så trak hun sig i sidste øjeblik. Niels har kørt sin ekstremt ærlige stil. Han har vundet alle konkurrencer. Han har været bundhederlig. Ronny han snød helt vildt. Niels, du blev kendt som manden, der hverken ville lyve eller snyde. Så har du holdt det løfte, Niels? Ja, det vil jeg mene. Det er så flot, Niels. Det er så flot. Du vil blive husket som idealisten, der vil redde Jørgen Kaserne. Jeg håber virkelig, at Niels' rekrutter de ser med derude. Ronny, du har brudt reglerne, Ronny. Du er en fusker. Jeg skulle være ærlig over for mig selv. Men lad os se på stemmefordelingen. Jeg minder jer her om, at der er absolut intet, der er afgjort på forhånd. Sandras stemmer, de går over til den ærligste mand. Det er Niels. Hey!
Fordelingen den er nu, at Niels har 40% af stemmerne, og Ronny, du har 60%. Fordi Niels har været den ærligste, så får han nemlig chancen for at fordoble sine stemmer, hvis han beviser sin ærlighed. Hvad sker der, mand? Niels, du har ingenting at skjule, jo, så hvis du vælger at vise os dine private optagelser, så får du simpelthen bare flere stemmer end Ronny. Niels, vil du vise dit bånd til hele Danmark? Det kan jeg ikke. Til uddannelse og drikkevand til 63.112 afrikanske børn. Jeg tager pengene! Er du okay?